things you're dreaming. Så vil vi gerne fortsætte med nummer, vi selv har skrevet, der hedder Identity. Thank you.
Så vil vi gerne spille et andet nummer, vi også har skrevet, som hedder Cold Wind Blows. Be a pain and a loneliness, but
she is gold, determined and strong, and she will carry on. A teardrop falls to a pillow white, red eyes to realize it might be a pain and a loneliness, but happy she Og det sidste nummer, vi gerne vil spille, det har vi også selv skrevet, og det hedder Mr. Dead Soul. Mange tak skal I have. Det var alt, vi havde til jer. Og have en god aften. Way, er I med os? Nu kommer nogen. Det var godt musik, vi hørte lige før. Der kommer også nogen, der er super gode nu. Det er
mega fedt. Så bliv her endnu. Hvad hedder de så? Skal vi ikke lige give Dark Marshall en ekstra hånd? Var det ikke gode?